Dag! I dag, ikke også? Der skal Andreas spise en hel pakke spegepølse. Og vi skal se, hvor hurtigt han kan gøre det. Og det smager... Det stinker, det spegepølse der. Seriøst. Prøv at lukke. Nej. Okay. Er du klar, Andreas? Det kommer til at smage ulækkert. Christian, jeg flækker ikke. Okay, kom nu. Ja. Og så... Nu. For... Han har rullet det sammen. Hvor det laver, det stinker. – 36,2 sekunder. Det er boss, mand. Og husk, Ja da. nye udfordringer. Det kommer I fyrer bare udfordringer ned i kommentaren og subscribe, husk det. snak om. Og spørgsmål også. Ja, og spørgsmål. Ja. Farvel.